Hjørring Gymnasium, en uddannelse, der tager dig til nye højder. Vi har taget en spørgerunde på Hjørring Gymnasium for at høre om skolen. Hjørring Gymnasium, det er jo et dejligt gymnasium. Fordi det er jo for det første en dejlig god størrelse, således at vi kan have mange forskellige studieretninger. Det er nogle dejlige elever, og det er nogle rigtig flinke kollegaer. En ting, der i hvert fald er godt ved gymnasiet, det er de sociale arrangementer her på gymnasiet. Festerne, der er en masse idrætsarrangementer efter skole. Det synes jeg er rigtig godt. Hvad kan eleverne glæde sig til, hvis de starter på Hjørring Gymnasium? Er der nogle fordele? Jamen nu kommer de mest, fordi der er en rigtig god ungdomskultur, og den er gymnasiet er som sådan en rigtig god uddannelse. Det synes jeg. Den er så bred, så vi kan også nuse til det hele, og det er godt. Vi gør os ikke nogen forhåbninger om, at vi kan give alt viden videre, og med special viden heller slet ikke. Altså vi er et alment gymnasium, og det er vi rigtig glade for. Grundforløbet, at vi går nogle forskellige klasser, og så kommer ind i den rigtige klasse, så vi lærer en masse nye mennesker at kende. Men også de sociale aktiviteter, at vi har fødselsdag og tulefester og skoleplaneringer. Det er nok det der med, at gymnasiet har, det almindelige gymnasium har lidt et patent på en ungdomskultur. Hvis man er with it, så er det her. Vi har nogle rigtig gode elever her. Det siger jeg ikke for fedt over for jer, men fordi det rent faktisk er sådan, når vi kommer ud som censor i andre dele af landet, så kan vi se, at studieseriøsiteten er større her, og det er vi taknemmelige for. Hjørring som studieby. Hjørring som studieby er jo faktisk glimrende, fordi vi har mange forskellige ting, vi kan lave heroppe. Vi har jo sygeplejerske, vi har jo seminariet, vi har de tekniske skoler, så det er en rigtig god uddannelsesby. Dels så har vi en masse caféer og et kæmpe bibliotek, som er rigtig lækker. Så synes jeg bare, at der er et godt socialt miljø. Dejligt i midtvejs. Der er oprigtigt noget, vi er intelligente. Det synes jeg ikke, det er. Gider du godt være til at tage det til at Jeg tror, det er nemmere, end jeg havde forventet. Altså, jeg kan godt mærke, det er hårdere i år, end det var sidste år. Sofia. Hvad er godt ved Hjørring som studieby? Sgu ikke. Jeg tror, det er fordi mine forældre bor. Jeg har en masse venner. Jeg tror, at alle andre byer kunne være lige så gode som Hjørring. Altså Aarhus, Aalborg. Nej, jeg bliver ikke også. Det sov jeg ret. Du kører stadig ikke. Altså Aarhus, Aalborg. Small detail. Nej, jeg bliver ikke også. Om skolen som sådan er god, den er stor. Det er nogle dejlige elever. Vi kan ikke gøre så meget fra lærers side, fordi vi har jo ligesom et eller andet, der er lidt kedeligt. Så du synes ikke, der er noget godt ved Hjørring by som sådan? Det er nogle dejlige elever. Det er jo ikke de Vi har jo ligesom et eller andet, der er lidt kedeligt også. Det synes jeg også. Handler materiale, hvis man har lyst til at være lidt nørdet som dem i annex. Om skolen som sådan er god. Det er nogle dejlige elever. Det er nogle dejlige elever. Det er rigtig gode elever. Det er nogle dejlige elever. Og det er vi taknemmelige for. Nu er jeg ikke dobbelt her på den video, der vel? Prøv lige at slukke.